Jeg hedder Peter Bruun, og jeg er sikkerhedsansvarlig i Rema 1000 Danmark. Rema 1000 er et franchise-koncept, og det betyder, at vi har selvstændige købmænd. At vores købmænd er selvstændige, det betyder, at de har en stor personlig egeninteresse i at drive butikkerne forsvarligt økonomisk. Altså hvis spørgsmålet lyder, om vi har problemer med indbrud i Rema 1000, så må svaret være, at det har vi ikke. Men vi har haft store problemer. Når jeg siger store problemer, så betyder det, at vi har været udsat for helt op til 5-6 indbrud på en enkelt uge. Og aller værst havde vi faktisk 3 på en nat. 20'erne gik jo efter det, der specielt er interessant i vores butikker. Det er spiritus, det er cigaretter, det er kontanter. Og de gør det, de kommer ind gennem vores indgangsparti, hvor vi har vinduer og indgangsdøre, og bryder så vores tobaksskab op. Det betyder, at vi har fået stjålet rigtig store værdier, men vi har også fået ødelagt for en anselig sum i forbindelse med alle de her indbrud. Vi har ingen indbrud i dag, fordi vi har investeret i togsikring. Og efter vi investerer i togsikring, der har vi haft nogle få, hvad jeg i dag vil kalde forsøg på indbrud. Også et enkelt forsøg, hvor nogen forsøgte meget bestemt manuelt at afstille sådan en togkanon. Det lykkedes ikke for dem, også selvom værktøjet de brugte var en lægtehammer. Men det virkede, og jeg kan sige, at da vi gjorde op efter et år, hvad vi havde fået stjålet af værdi, så kunne vi se, at vi havde ikke fået stjålet mere, end hvad en butik betalte i præmie til forsikringen. Så togsikring har haft en stor betydning, ikke bare for antallet af indbrud, men sandelig også for udviklingen i vores forsikringspræmie. Altså, vi var jo i en situation, hvor vi havde mange indbrud, og det vi gjorde, det var bare ikke godt nok. Og det er jo sådan, at når man gør, som man plejer, og det ikke virker, så må man gøre noget andet. Vi har så haft en lille håndfuld butikker, vi har sikret med tog, nogle særligt udsatte butikker. Og der har vi jo set, at det stoppede indbrudene. Så vurderede vi, at det vi skulle gøre for at komme det her uvæsen til livs, det var at investere i togsikring i alle vores butikker. Så det gjorde vi. Da vi skulle ud og investere i togsikring til alle vores butikker, der gjorde vi det, at vi sammen med vores installatør af sikring og alarmer, nemlig telesikring, gik ud og inviterede en række leverandører til at vise deres produkter. Og vi gjorde så det, at vi i en butik satte togkanoner op, eller toggeneratorer op, samme sted, og på samme tidspunkt af døgnet. Der testede vi så effekten af den her toggenerator. Og da vi havde testet igennem, så blev det jo så, som det ofte er hos os, en samlet vurdering af pris og kvalitet og service. Og det faldt så ud til fordel for Protect AS.